Hvad så YouTube? Velkommen til HS Search, og i dag vil jeg gerne vise en lille video, hvor jeg spiller lidt survival. Ja, det bliver sjovt. Helt ny en. Og den første, der hvis jeg kommer op på 150 likes, eller subs, så den 150 giver jeg en gratis server med mit firma. Og hvis I ikke tror på, at jeg har et firma, eller er gammel nok til det, så er link i beskrivelsen. Ellers kunne jeg altså bare se det i introen. Ja. Nå. Og den texture pack, jeg bruger, kan jeg også lige sende en download link. Det er den samme som GateSP Gaming. Yeah. Nå. Men hvis det også er, kan jeg også bare spørge, om jeg skal spille Take It eller Feed the Beast. Jeg har begge spil. Jeg er bare ikke så god til Take It af det. Jeg spiller det ikke så meget. Jeg spiller mest Minecraft, eller sidder og laver en hel masse andet. Men lad os komme i gang. Så gør vi sådan der. Og hvad det hedder, der kommer også til at være, hvad det hedder. Vi laver også en server til HS Servers. Og så kan jeg også lige joine, når den kommer op. Yeah. Nå, vi kan lige når vi hugger der træ, så går vi lige lidt rundt. Lad os lige finde et godt sted. Det vil i hvert fald være fedt. Hej ulve. Jeg skal slå på jer. Det er godt ramt. Jeg rammer røv dårligt i dag. Jeg slår også dig ihjel. Yeah. Nå okay, der er 4 ulve. Det har jeg så ikke lige set. Det kan godt være, I har set det, men det gør jeg ikke. Skal I bo her på fjeldet? Måske. Nej, jeg vil bo nede på den ø der. Ja, det bliver sjovt. Nej, jeg slår nogle flere ulve. Det er sjovt. Nej, ulvene dør. Det er sjovt. Det er sjovt, at ulve dør. Jeg har bare XP'et det, så det er lige meget. Der var kul. Altid kul. Yay. Godt bruge noget stone. Lad os se, hvis vi når for 150 subs, så skal vi nok lave en gratis server til os, som er op 24/7. Ja, det gør I. Bare vi 150 subs, så får I det hele. Nå, bare lige at forklare den her video. Den kommer til at være over flere videoer, og det her det er kun part 1. Flere ulve. Yeah, mange. Mange ulve. Sure ulve. Ikke kan lide vand. Men ja. Lad os gå ud for øen. Det er sjovt. Lige derude. Jeg tror faktisk bare, at når vi kommer i huset, så laver vi lige huset. Selvfølgelig glemte jeg lige at i mit crafting table. Klog mig. Vi kan bare stille der. Ja. Yeah. What the fuck?
Nå, så kan vi lige gå i gang med skoven. Var det allerede alle wooden planks? Det var sgu ikke mange. Godt, der var sådan nogle træer til på. Ja. Undskyld YouTube, jeg kommer i 15 sekunder. Jeg skal lige være det her. Undskyld for, at jeg ikke skulle vælge det. Jeg skal bare lige holde overlåb i vinduet. Er der 44 wood der? Det tror jeg ikke rigtig på. Bare lige der var der 11. Yes, så må vi jo bare lige gøre sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Og må det altså være om kredsen. Ja. Yeah. Det er fint nok hus lige pt. Så putter vi måske noget lige hurtigt. Jeg hader nemlig noget til vandet, det bare kommer ind hele tiden nemlig. Hak. Nå, jeg har 2 wooden axe, det lagde jeg faktisk ikke engang mærke til. Fedt nok. Nå. Jeg føler, det kommer lige vand ind. Typisk. What the fuck gør det? Hvor bip kommer det vand fra? Det burde sgu da slet ikke kunne komme helt derop. Det var overmenneskeligt. Fuldstændig fucked up. Hak. Nå, det var da lige heldigt for mig, at jeg lige fandt kul i starten. Bare lige for at finde mit fine hus, jeg kommer til at lave. Så, vi er der med. Vi har en stack nu. Jeg skal nok have noget mere. Yeah. Så må vi hellere skynde den ud. Bum. Her bruger man sgu lige en masse wood. Ja, så er vi i hvert fald færdige med det. Nå folkens, det var episode 1. Vi ses i næste episode.